Og særlig velkommen til, til Mads. Og Mads' søn, han blev syg i går, så hans søn Johannes og, og hans kone Maria, de er lige blevet hjemme. Men Mads, han er kommet, han har cykel med det hele. Så velkommen til alle sammen. Det er simpelthen super flot, så mange der er kommet. Og tak for, at du også lige vil bruge lidt tid af din sommerferie, Mads, på at komme herud til Lyne. For der er mange cykelentusiaster herude. Og jeg tænker, vi gør det, at vi skal synge en sang, inden vi skal ud i cykel. Og så cykler vi en tur rundt i Lyne, og vi bruger den her hånd op, når vi stopper, ikke også? Og arm ud, når vi drejer, bare lige så, når vi er så mange mennesker. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der er så let som ingen ting. Vi er her, fordi vi ved, at halvdelen af cykelstien fra Tarm til Lyne, den er besluttet. Der er sat pinde af, de skal ekspropriere jorden ved lodsejerne. Til efteråret går de i gang med det. Og så skulle vi jo gerne have den sidste stykke af cykelstien videre her til Lyne. Det er utrolig vigtigt for os med alle de mennesker her, der cykler så meget, som vi gør. Vi er nogen, der har cyklet herop, Mads, i dag langs med hovedvejen. Vi vidste godt, du kom ikke cykle med hovedvejen, det var godt klar over. Men vi er nogen, der cyklede herop. Det er blandt andet Jeanette og hendes søn Asger. Og jeg kørte lige bag ved dem. Der kommer en bil forfra, og de kører herop af. Så overhaler der en bil fra Lyne her, overhaler lige ud for, hvor de er. Og altså, det er livsfarligt. Altså simpelthen livsfarligt, fordi det giver sådan en sus. Og så lastbilerne, for der kører også bag, vi er der. Så lastbilerne, der kommer tre lige streg. De holder sig lige så et stykke ud for den hvide streg. Og man er ved at blive blæst helt over i vejgrøften, ikke også? Altså, det er livsfarligt. Nu stopper vi bare her. Ja, bare her. Vi går over nogle af os, hvad vi kan nå. Så er vi ved at være Lyne rundt.